så var det par. Her, du kan først. Kom hos dig. Du bliver grebet på til farlig skuldtråde. Sympati, omsorg, empati, samarbejde. Man lærer mere romantik, fordi der er også ikke set det for dig. Vi kan arbejde selv og prøve i praktik, hvordan vi arbejder med vores børn. Hej. Hej. Hvad? Vi skal til aktiviteter. Ja. Det er okay. Ja. Jeg kommer hen til dig klokken 10. Godt. Jeg synes, det er meget godt vej til SOSU, fordi du bliver klar til pronte. Du lærer mange ting her. Du lærer meget grammatik. Du lærer også gode lovprøv. Det er meget for vores sundhed og livskvalitet. Hvis du gerne bliver SSO eller SSA, skal du tage SOSU-uddannelsen. Nu har du mulighed at tage en læreanse til vejen til SOSU som SSH og SSA. Jobgaranti og uren. Vi har dansk påske i dag, fordi også vi holder påske på kurs, og vi efter, hvis I skal til kirken. Velkommen til vejen til SOSU.